Det vi står i her er et af de allervigtigste historiske rum i Danmarks historien. Det er Christiansborg Slotsplads, som vi alle sammen kender den som i dag. Men i virkeligheden er det en interessant illustration af et rum, som faktisk har eksisteret igennem 1000 år og indoptaget forskellige historiske udviklinger for Danmarks befolkning. Fordi, måske tænker de færreste over, men for 1000 år siden, der var det her også, så at sige, magtens bastion, magtens borg. Det var nemlig her, København blev grundlagt af Absalon, bispen Absalon, og det var her, kongerne boede. Der har ligget 2 forskellige kongeslotter, stort set præcis der, hvor Folketinget i dag, der hvor borgen i dag ligger. Men dengang, der var det et rum, som også udadtil, det vi står i her i dag, er et rum, der skulle vise kongens magt og vælde, tydeliggøre betydningen af kongen. I dag kan vi jo se, hvordan det er skiftet ud med demokratiets højborg, så at sige. Og demokratiets højborg, ja, det er jo sjovt nok næsten samme arkitektoniske form. Det bliver også kaldt borgen. Men hvis vi går lidt tættere på den, så vil vi se, at fundamentet for demokratiets bygning, ja, det er faktisk en række kampesten. Og de store kampesten, de er hentet ude fra hele Danmark, fra den jyske muld eksempelvis, og slæbt over til København, for ligesom at tydeliggøre symbolsk, at det her, det er hele Danmarks fundament her for 100 år siden, hvor vi rejste vores demokrati. Til næste år er det jo 100 år siden kvinderne fik stemmeret, og vi havde et fuldt demokrati. Så ældre er det jo ikke. Men det her rum indoptaget. Men det rum er jo ikke kun en bygning og en plads. Det er jo også en plads, som i dag har en anden funktion end blot at vise en bygning. I dag er det jo en plads, som bliver brugt til demonstrationer. Demonstrationer kommer jo over ordet demos, der betyder folket, så det er folkets plads. Så sent som i går havde vi jo lærernes store demonstration. Men hvis man kigger rundt, så vil man opleve, at pladsen og bygningen her ligger jo ikke alene i byen. Det udgøres jo af en form for ensemble, altså et sammenhængende byrum, der handler om, hvordan den her plads, den ligesom får luft omkring sig. Og det gør den ved hjælp af 2 ting. Dels ved hjælp af en kanal, som ligger herover og kører rundt om Slotsholmen, som jo i virkeligheden var med til i gamle dage at være en sikring mod fjender, men som senere også blev hele den måde, på hvilken vi skaffede adgang til byens handelsliv. Så det her var også et handelsrum. Det var et rum, i hvilket vi kom ind med varer ude fra havet. Vi solgte dem. Børsen ligger herovre bagved. Og børsen, ja, det var faktisk det sted, hvor man tog imod varerne, hævde dem direkte op af skibene og ind og solgte dem til københavnerne og til resten af landet principielt også. Man kan hævde, at netop Slotspladsen her midt i København er en meget god illustration af, hvordan netop byrummet har en særlig evne til over meget, meget lang tid at optage menneskets forskellige måder at leve på og organisere os på. Her har vi altså et byrum, en plads i byen, som faktisk har været i stand til at gå fra at være en befæstning, til at være en kirkemagt, til at være en kongemagt, til at være et demokrati i det 20. århundrede, og nu i det 21. århundrede jo et moderne netværkssamfund. Alt det kan vi se aktivt faktisk inden for det her rum, som jo ikke er voldsomt stort, men som rummer en meget, meget lang historie, og som fysisk stort set ikke har forandret sig ret meget. En af de ting, vi kan se, der virkelig har forandret sig historisk, det er jo, at der er kommet biler til, derfor er vejene blevet større osv., men grundlæggende, så er det de samme elementer, vi har med at gøre. Og det er en af arkitekturens fantastiske styrker. Det er den her varighed, langsomhed, permanens. Tingene tager meget lang tid, men derfor er det faktisk også en meget væsentlig del af vores identitet. Det er noget, vi husker, det er noget, vi fortæller historier om, og det er noget, vi maler billeder af og tager billeder af, og derfor lever det som en form af vores bevidsthed og identitet.